Altså, jamen igen det der med skateboardfilm der, hvor der jo så er et track, der kører, og man ser en eller anden stå på skateboard. Så for mig, jeg ved ikke, jeg får sådan, det er sådan en terapeutisk ting at høre noget musik og se noget i bevægelse på en eller anden måde. Og det er også noget, vi arbejder med selv, når vi laver musikvideoer. Så skal der helst være en eller anden form for bevægelse i billedet. Vi har for eksempel lavet en skateboard musikvideo. Den næste kommer muligvis til at have noget med motorcykler at gøre. Muligvis. Ja. Jeg tror, at billedet og musik altid hænger, sådan, det hænger fuldstændig sammen på en eller anden måde. Det kan være, at man får nogle forskellige billeder op til forskellige musik, men jeg tror, vi bliver bedre og bedre til at forestille os vores numre som den her køretur, eller den her aften, hvor man lige har mødt en pige, eller så forestille sig billeder på den måde. Det tror jeg er meget naturligt. Vi snakker meget om, altså hvis en sang for eksempel handler om, at man venter på, at der er nogen, der ringer til en. Altså arbejde med et helt simpelt cover, som simpelthen bare et billede af en telefon, altså som sætter scenen, som er helt let og umiddelbar at tolke på. Og så handler det selvfølgelig bare om æstetikken, hvordan billedet ser ud. Kompositorisk. Men jamen, vi tænker meget billeder, faktisk. Og collage også, er også noget, vi dyrker. Du er god til at lave collage. Jeg leger lidt med det. Altså det, det kommer jo også til udtryk i musikken, hvor vi kan finde på at arbejde med samples eller ud fra samples. Så hvordan man bare sådan smider ting oven i hinanden, og så sorterer det sådan, det ligger på en visuelt behagelig måde. Behagelig. Altså, ikke? Visuel identitet. Hvordan får man publikum til at tænke, det der? Det er 2017. Det sker nu. Jeg ser det. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg vil med det. Mm. Det er sådan nogle ting. Kan man føle det? Kan man smage det? Kan man høre det? Jeg ved det ikke. Jeg tror godt, man kan. Har du taget brillen på nu? Ja. Det er også meget skarpt lys. Ja. Igen, det der med at være behagelig til mode. Ja, præcis. Det ligger også meget på sinden. Ja, ha' det fedt. Chill, arbejde, chill, arbejde, ja. Chill. Det er balanceforholdet. Ja. Også mellem det visuelle og det musikalske. Visuelt, musikalsk, musikalsk, visuelt. Jeg startede med, eller min bror introducerede mig egentlig for rockmusik og meget punk, Blink-182, Green Day, Sum 41, det der Good Charlotte, tjek det ud. Så stod vi og spillede på sådan en billiardkø nede på køer, nede på drengeværelse der, og maxede ud til det. Så der tænkte jeg, så var det guitarist, jeg skulle blive. Det var fordi, du havde spillet guitar på en kø. Ja, præcis. Ja. Og bare fyrte den hele dag med sådan noget punkmusik der. Og hvad skete der så efter det? Så tror jeg, jeg begyndte at høre sådan YouTube og sådan noget. Så gik det sådan lidt ned ad bakke der. Efter du havde hørt YouTube? Jamen, så kom der meget delay på guitar. Og det er der stadigvæk. Ja. Jeg kan godt huske, da jeg mødte Erlend første gang, der lød det meget som om, at han var fascineret af YouTube. Så jeg var sådan lidt... Det er ikke, fordi de har lavet nogle gode sange, det er jo ikke det. Nej, nej. Men I think I'll go back to base. Og jeg kan finde en anden. Men Erlands spillestil passer mig bedre nu. Og min sangstemme behager også dig bedre, end den gjorde for 4 år siden. Du er et... Jeg klatrer på dig på en eller anden måde, ikke? Ja. Jeg lader mig klatre på. Du lader dig klatre på. Det er måske din bedste egenskab. Ja. Som igen bevægelse. Det der med, at der er bevægelse i tingene. Jeg tænker ikke så meget over, hvordan vi ser ud, når vi spiller. Jeg kan godt lide at lukke øjnene, når vi står og spiller. Og så lade mig opsluge af musikken. Og det gør jeg af en eller anden grund bedst, når jeg har lukket øjnene. Men lige pludselig så åbner øjnene, og så kan jeg se på de andre baner, og de er i en helt anden verden. Eller måske den samme verden i virkeligheden. Vores bassist, han er vildt god til bare... Søger ud. Han er, jeg tror faktisk, han er det mest bevægelige element på vores scene.
Så, men jeg tror, der er en meget god dynamik os alle sammen iblandt. Ja. En form for, hvad det hedder, symbiose, kan vi finde på at gå i. Vi er J. Bruno, alle sammen, ikke? Ja. Smelter sammen. I én karakter. Det er planen, i hvert fald. Og hvis vi alle sammen står sidret, så bliver man også forvirret. Nogen skal stå stille. En skal bevæge sig lidt mere. Og så er der en tredje, der skal bevæge sig lidt mere end det.